Denne hellige lektie skrives i 1. Mosebog. Herren sagde til Abraham, forlad dit land og din slægt og din fars hus og drag til det land, jeg vil vise dig. Jeg vil gøre dig til et stort folk og velsigne dig. Jeg vil gøre dit navn stort, og du skal være en velsignelse. Jeg vil velsigne dem, der velsigner dig, og den, der forbander dig, vil jeg forbande. I dig skal alle jordens slægter velsignes. Amen. Epistlen skriver apostlen Paulus til Galaterne. Før troen kom, blev vi bevogtet under loven og spærret inde, indtil troen skulle åbenbares, så at loven var vores opdrager indtil Kristus kom, for at vi kunne blive gjort retfærdige af tro. Men efter at troen er kommet, er vi ikke længere under en opdrager. For I er alle Guds børn ved troen i Kristus Jesus. Alle I, der er døbt til Kristus, har jo iklædt jer Kristus. Her kommer det ikke an på at være jøde eller græker, på at være træl eller fri, på at være mand eller kvinde, for I er alle en i Kristus Jesus. Og hører I Kristus til, er I også Abrahams afkom, arvinger i kraft af Guds løfte. Amen. Dette hellige evangelium skriver evangelisten Lukas. Da 8 dage var gået, og han skulle omskæres, fik han navnet Jesus, som han var blevet kaldt af englen, før han blev undfanget i moders liv. Amen. Med lov skal land bygges, siger de gamle, og jeg vil tilføje, at det er med næstekærlighed som kompas for samvittigheden, at vi skal leve iblandt hinanden. Det ændrer sig ikke, uanset hvilke modgange vi møder, eller hvilke kriser og prøvelser vi står i, eller hvilket år vi går ind i og ud af. I dag tager vi det første skridt ind i det nye år, som vi har så mange forhåbninger til. Nu ligger år 2020 bag os, dog med en alt overskyggende faktor, der selvfølgelig også klamrer sig til os, som senfølger ind i det nye år. Må 2021 dog blive bedre, håber vi. For en hel del har 2020 budt på mange forskellige slags modgange med sorg og smerte til følge. Nogle har mistet job og løn. Andre har mistet en elsket person. Andre igen har mistet deres sundhed og helbred. Men for andre har der trods alt været søde øjeblikke af smuk velsignelse og himmelskøn glæde, som når nogle bliver ægtefolk. Et barn kommer til verden og fejres med dåb, den unges konfirmation i en ellers skæv tilværelse osv. Som så mange gange før i menneskehedens historie, er der altså alligevel lys i mørket, selvom man nogle dage kan synes, at mørket er så stort og alt overskyggende. Og det glæder mig inderligt at se, at så mange virkelig kæmper for, at troen ikke drukner i tvivl, at håbet ikke går under i håbløshed, og at kærligheden aldrig bliver kold. Det er ikke kun præsterne, jeg her tænker på, selvom mange af mine kollegaer virkelig har lagt sig i selen, og tænk kreativt for, at ingen skulle mangle det opløftende kristne budskab i en ellers trængt tid. Også kirkernes personale og menighedsråd har måttet tage et stort slæb i en forvirret tid. Og naturligvis så har mange andre, disse såkaldt almindelige mennesker, også udvist samfundssind og udført kreative tiltag, både på nettet og ude i virkeligheden, og vi kan tydeligt se det i vores egne små samfund. Vi har også på forskellige måder set, at selv små ting kan bringe stor glæde. Vi går altså ud af år 2020 med en hel masse erfaringer af, at vi godt kan leve sammen på afstand, og at der kan udvise stor udholdenhed, når bare vi kan se fornuften og meningen med det. Godt nok skal et land bygges på love,
Men ingen lov kan fremme lysten til at leve eller længslen efter kærlighed. Al vores adfærd kunne sådan set godt blive reguleret med love og regler, men det ville blot kvæle vores lyst og vores længsel. Det, der fremmer vores lyst til liv og længsel efter kærlighed, er derimod tillid. Når nogle viser os tillid og giver os ansvar, så vokser vi, så modnes vi. Vi ser det med vores små børn, vi ser det med de unge, vi ser det med kollegaer og samarbejdspartnere. Den største tillidserklæring, vi kan modtage, er, at nogle viser os kærlighed. Så lægger de nemlig deres liv i vores hænder, og så må vi tage vare på det, så godt som vi kan. Fordi Gud elsker os, så får vi hver eneste dag skænket med dens skrøbelige minutter og timer, som vi kan bruge til velsignelse eller forbandelse. For den magt har vi, den frihed har vi. Vi kan være til velsignelse eller forbandelse for andre. Vi kan elske, vi kan hade, vi kan bygge op eller bryde ned. Vi kan være positive eller negative. Valget er vores. Ansvaret er vores for den gave, vi har fået. En gave, som ikke kan pakkes ind eller lægges under juletræet, men som pakkes ud, når morgensolen titter gennem vinduet. En gave, der vokser, jo mere den bruges til gavn for andre, så dens glæde folder sig ud til ære for Gud. Vi er sådan set forpligtet til at leve et godt liv og forsøge at være til velsignelse. For det har vi indgået en aftale med Gud om. Tegnet på den aftale er dåbens usynlige vandmærke på vores hoved. Vi er heldigvis sluppet med det lille tegn, og det kan vi takke Jesus for. Han blev selv omskåret, fordi han levede i en gammel aftale med Gud, og den aftale havde omskærelsen som tegn. Men Jesus skabte en ny aftale at leve i, og den aftale krævede ingen omskærelse af små drenges forhud. Jesus blev omskåret, for at vi kunne slippe. Den gamle aftale handlede om, at folk skulle overholde loven, både i forhold til Gud, samfund og mennesker. Med lov skulle samfundet og troen bygges. Den nye aftale handler om, at vi er blevet sat fri til at leve, uden at have en lov af stentavler hængende over hovedet. Tværtimod skal den nye aftale leves med samvittighed, i tro på Gud og med fokus på at elske vores næste. Og jeg vil mene, at det er langt sværere en måde at leve på, end at leve efter at overholde nogle love. For hele tiden så skal vi tænke på, hvordan vi nu lever bedst. Ikke for vores egen skyld, men for vores næste. Og knap nok har vi tænkt tanken om vores næste, før der kommer en hviskende stemme inde i os, der siger, at vi måske burde tænke mere på os selv end på de andre. Den hviskende stemme har lyttet i menneskers ører igennem hele menneskehedens historie lige fra paradisets have. En stemme, der visler og visker om, at vi skal huske at tænke på os selv, og at vi selv er det vigtige i vores liv. Den stemme tilhører en fjende af glæde og liv, kærlighed, tro og håb, og vi kender den så ganske udmærket. Imod den stemme lyder kirkens klokker over landet. Flaget vejrer med sit hvide kors på en blodrød baggrund. Imod den stemmes indflydelse går vi til Guds tjeneste eller hører og ser videoandagter for at finde mod og styrke til at stå imod den egoisme, der hvisker i os og som ligger os så naturligt. For år 2021 ønsker jeg som nytårsforsæt, at egoismen må møde endnu mere modstand og kamp fra os, så vores hverdag og tilværelse i endnu højere grad kan blive til velsignelse for andre, sådan at andres glæde
også er vores lidenskab, at andres liv og lykke, sundhed og helbred også ligger os stærkt på sinde. Se, så bliver dagen til mere for flere, end bare endnu en dag i vores kalender. Gud bevarer jer alle sammen. Glædelig og godt nytår. Amen. Og så vil jeg meddele, at på søndag den 3. januar åbnes Gredstedbro Kirke kl. 9.30 for en kort andagt ved Katrine Gaup. Der er desværre ingen fælles sang, men der vil være musik at lytte til. Man skal ikke melde sig til, man kan bare dukke op og se, om der er plads. Hvordan ser fremtiden egentlig ud for gudstjenester i vores kirker? Ja, det er svært at sige på nuværende tidspunkt, for som vi har set, så kan tingene ændre sig med meget kort varsel. For vi står i noget, som hverken kirkeministeren, biskopper eller provster har ret meget magt over. Både menighedsråd, kirkepersonale og præster prøver at navigere i alt dette så godt som vi nu kan. Der er stadig lange udsigter til, at vi kan mødes under normale forhold, men vi lever i håbet. Følg med på Facebook eller hjemmesiden, eller kontakt os præster for at høre, hvordan tingene står til. Lad os i fællesskab bede. Fader vor, du som er i himlene, helliget vorte dit navn, komme dit rige. Ske din vilje som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vort daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Og led os ikke i fristelse, men fri os fra det onde. Til dit er riget og magten og æren i evighed. Amen. Modtag Herrens velsignelse. Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lader sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Herren løfter sit åsyn på dig og give dig fred. Amen.